Goddag, den person, der sidder og kigger på mig lige nu. Det er bare sådan en video, hvor jeg ikke spiller noget. Jeg laver ikke noget andet end at fortælle noget. Ja, det er egentlig lavet en video, hvor det var, at vi måske havde nogle venner eller sådan noget, som ikke vil hate mig eller sådan noget, eller også nogen, der hater meget på YouTube og sådan noget. Så kunne jeg måske fortælle til dem, at jeg er en YouTuber. Og så kunne, fordi at jeg har lovet nogle af mine venner, at når jeg får 20 subs, så sætter jeg mit facecam op, og så køber jeg også et PlayStation cam og alt sådan noget. Og mikrofon og alt det der. Det gør jeg. Så ja. Hvis jeg har nogle venner, så sig lige til dem. Men det kan være, at jeg prøver at optage en setup video. Ja. Jeg er lidt syg i dag. Jeg har ikke været i skole, fordi jeg var syg. Så var det torsdag. Ja, det er torsdag. Jeg kan ikke huske. Jeg ved ikke, hvad for en uge det er. Så vi ses. I skal bare fortælle, at jeg findes til nogle af jeres venner. Og så, når jeg får 20 subs, så køber jeg alt det der. Så det bliver sgu fedt. Vi ses.